Så er det blevet morgen igen, og er oppe. Jeg var syg det hele dagen i går, så lå i sengen og fucking lort. Hånd i halsen, snottet, og er bange for at smitte de andre. Så det er super! Hvad skal nu? Vi skal løbe stjerneløb. Ja. Superhelte stjerneløb. Så er vi på Olympiade superhelte løb og i gang med minigolf. Let's go! Hole in one, hole in one. Ja, okay, tænd nok på. Okay, det der minigolf, det er ikke mig. Fuck, hvor var det skidt, mand. Jeg brugte 14 slag på at få den i hul. Lortespil. Skæv bane. Jeg brugte et slag på der var også gang. Alt for meget dårlig vejr, altså vinden den blæste rundt. Jeg brugte et slag på hver bane. Shush! De andre var alt for gode. Jeg tager dig til næste post, Dian. Ja. Woohoo! Let's go. Kan vi få noget hype? Nej, det var ikke en fæng. Så vi lige spist frokost, og der er lidt meget larm herinde. Men nu skal vi have siesta, så det er afslapning, jeg tror, jeg skal sove. Hvad skal I nu? Ej! Hvad skal I nu? Slikbæk! Så er det lige blevet taget fælles foto af os alle sammen, så det gjorde vi hernede. Jeg så en en baby hej. En oldemor hej. En hammer hej. Der kom min mand. Jeg stemmer ud. Og længer ud. Den noget han har. Den anden har. Det var så hejsangen. Så bliver der sabbe fjerde aftensmad, laks og fiskefilet over. Med pasta, kartofler og sovs. Det er mega godt. Hold kæft, det er smukt, mand. Okay, video. Så er snart sengetid, for vi skal op i morgen og i samme dag til dag. Ja. Ja, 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 en 26 dollar, så bliver det lige sgu da ikke nogen gave, mand. Hvad sker der fucking dårligt? Hvad laver du, mand? Din forpulede pæk. Det var sådan, Torsten Sladerhans hjerne blev slettet. For fedt røv. For fedt røv. Fuck dig, det er ikke en kirke. Yeah. Og det var en skyder. Og det var en kirke skud der. Og der giver, han rammer den der gule bule, og den var inde i banden, og bruger en anden band, den bruger imod en anden band. Der var ikke nogen skæv, men hvad gør du? Det ved jeg. Der var der det første spil, der var det fucking film. Ja, der er det. Den skal være bandet. Den band, der rammer, skal være bandet. Tak, fordi du ligger der og googler. Jeg har ingen idé om, så går vi sgu lige ud med skralder for sådan. Fordi den var fyldt. Fuck, det er mørkt, man. Jeg kan ikke se en pind herude. Så har vi lige været ærter. Heroppe. Hold kæft, hvor er det fyldt. Småt brandbart. Forbrændingsaffald. Vi tager den her. Den ser god ud.
kønt ser det ikke ud. Men den er så fyldt. Også må lade dem, så de så vil tømme. Det håber vi. Det bliver lidt senere godnat, end hvad jeg lige havde regnet med. Men nu ligger vi her. Vi kan lige få 3-4 timer. Så skal vi op og i sommerlandsjøen. Så so good people!